Vi kom jo fra et andet system, hvor det online booking var nærmest ikke eksisterende. Da vi skiftede PMS-system, så var det jo velvidende, at den online del skulle blive større. Så valgte vi faktisk til at starte med at sige, at vi kan godt nøjes med det, der er integreret i bookingsystemet, men kunne også meget hurtigt se, at den vej, vi gerne ville, der var vi nødt til at have noget mere bygget på. Og der begyndte vi så at kigge på, jamen, hvad gør de andre, der også har det system, for de har jo en måske bedre eller en flottere platform til det. Der faldt valget så til sidst på BookVisit. Det online booking skulle kunne, det var, at på sigt mener jeg, at flere og flere ønsker at kunne foretage en booking fra A til Z selv. Det var det, som jeg havde af forventninger til det, og som jeg kunne se lidt lå i BookVisit. Grunden til, det er vigtigt, det er jo fordi, at folk de meget tager beslutningen, når de lige har det ved hånden, om det så er sen aften eller nat for den sags skyld. Jamen, så kan man ligesom hjælpe sig selv igennem. En af de effekter, der er kommet af BookVisit, er jo i hvert fald, at vi har lykkes med at få en meget større andel af vores bookinger over online. Og det gør jo, at vi frigør nogle ressourcer i blandt andet receptionen til telefonsamtaler og alt det her, sådan så at vi kan bruge den tid på gæsterne, mens de er her, frem for at skulle bruge det på folk, der ønsker at booke et eller andet. For det er fair nok, at man har et spørgsmål til et eller andet, som er helt specifikt for den booking. Men i langt de fleste tilfælde, så er det jo de samme ting, vi gerne vil vide, og som vi spørger om hver eneste gang. Og det tager meget tid i telefonen. Det vigtigste ting, eller de bedste ting i BookVisit, hvis man lige ser bort fra det visuelle, som jeg virkelig lidt synes er godt, hvis man også selv tilpasser det, så er det integrationsmulighederne. Det synes jeg fungerer godt, og er bare vigtigt, at systemerne taler sammen. Det er jo også synes jeg, den måde, at man sætter priser på og kan lægge priser ind, fungerer super godt. Det er i hvert fald meget nemmere end det, vi er kommet fra, og dermed også noget, vi sætter pris på. Det er super vigtigt, at man kan tilføje forskellige ting, når du booker, herunder bordreservation og adgang til spa osv. Folk vil gerne købe til, og igen er det praktisk for os, at vi ved på forhånd, jamen, hvad er det præcis, I gerne vil have. Det er meget afgørende for os, at vi også har mulighed for at sælge andet end bare overnatning på vores hjemmeside. Fordi de her pakker går ind og fylder de dage, eller i hvert fald kan give noget de dage, hvor der måske ikke nødvendigvis er en stor fest, eller en konference, eller noget helt tredje. Jamen, der er kommet mange nye ting. Vi har måske også opdaget mange nye ting i BookVisit gennem tiden, og er rigtig glade for alle de nye ting, der kommer. Det er helt afgørende for os i hvert fald, at det bliver holdt up to date og følger med tiden. Og vi synes, det er spændende, hver gang der kommer noget nyt. BookVisit og den support, som vi har fået fra Buy Nordic, har jo været super god. Det er helt klart mit indtryk, at vi har fået hjælp til det, vi havde behov for, og at det også er relativt intuitivt i systemet.